Tilbage til. Se, her kommer den. Når jeg har tabt mig 25 kilo, så bliver jeg lykkelig. Folkemål er jeg det, man kalder tyk og fed. Min selvtillid kan være på en meget lille sted. Jeg ved godt, det er jeg i bogstavelig forstand. Er bange og vil gerne slutte fred. Konen siger, jeg er lidt for tung at danse med, så det vil jeg gøre noget, og jeg tager rampen op. Og så kan man allerede synge med nu.